YouTube i dag, der skal spille Combat Arms. Og ja, det bliver pisse fedt. Så jeg tror ikke, jeg har lavet nogle videoer før, hvor jeg spiller Combat Arms. Så det vil jeg gøre nu. Kom nu. Ja, jeg skal lige have den her af. Ja, jeg tager med Bandicam, og jeg ved godt, det står deroppe, så jeg kan ikke gøre så meget ved det. Altså, I må gerne foreslå sådan nogle, hvad jeg kan optage med. Skriv det i kommentaren, hvad jeg kan optage med, så vil jeg blive glad. Altså, Fraps, det koster penge, og OBS, det har jeg optaget med, og det synes jeg ikke er sådan, det gider jeg bare ikke optage med. Så ja. What de samme mand. What han hardskoper, mand. Fuck. Gider ikke spille med hardskoper, mand. Ej. Fuck, that sniper dude, mand. That sniper. Dem der to, mand, de hacker. Det lækker lige nu, mand. Wow. Okay, nu hardskoper jeg bare ligesom dem. Ej, det kan jeg så bare ikke lige finde ud af. What? LOL. Jeg tror min kode det er 0,92 eller sådan noget. Fucking dårligt. Nej, what? Jeg tjekker lige hvad min kode er 0,92. Det er det. Nå. Ja, jeg ved ikke hvad jeg skal bruge min NX på. Køb den der. Gider bare ikke. Vidste I godt at man kan købe sådan et her våben for GP. Hvis jeg kan finde den. Okay, jeg skal lige hvem fuck er det? Det er en anden Bucci. Nej, det var ikke okay. SMG. Er det en SMG? Er det? Nej, det er en SMG. Er det en her? Ja, der. Den er fucking vild, synes jeg. Altså, den er vild for dem, der kan finde ud af at bruge den. Men det giver sådan tydeligvis godt. Ej, har jeg ikke penge til den? Det mener de bare ikke. Ej. Fuck, hvor noobet, mand. Ikke engang penge til et våben. Ej. Bare fordi jeg brugt alle mine GP på noget jeg ikke skulle have brugt det på. Jeg nøjer. Jeg nøjer mig. Nøjeren. Nej. Jeg nemer. Eller skal jeg være Ronaldo?
Ej, det gider jeg ikke. En bøgeskal. White penguins. De er vilde. Ja, jeg kan faktisk godt købe en håndpistol. Jeg kan købe den der, men det gider jeg bare ikke. Så ja, jeg vil bare sige, vi ses.